Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. Jeg har været ved dyredoktoren. Hun har fået en indsprøjtning. Hun arbejder på, eller hun får nogle piller lige i øjeblikket, som hun lige skal køre på i en 14 dages tid, og så skal hun køre på 14 dage, cirka uden, for at lige se, om det har ændret noget. Det drejer sig om, at hun går og sutter meget i sin pels. Det er min hund, vi snakker om, det er Kirsten. Kirsten har så også haft lopper, det ved vi alle sammen. Jeg er lidt i tvivl om, om de stadigvæk er i huset, eller hvor de egentlig er henne, og hvor de befinder sig. Så det, der blev anbefalet mig, det var at investere i den her fantastisk dejlige dyre maskine, og jeg ønsker ikke at søge den på nettet, for jeg ved ikke, hvad den kan finde på at koste der. Men Aarhus Dyredoktoren, der tager de fantastiske 400 kroner for den. Og den er rimelig lokal, den dyredoktor, så det kan jo svinge utrolig meget. Det er en dims. Jeg har ikke læst op på den, jeg har ikke gjort noget som helst. Jeg fik bare at vide, at den skulle simulere et forbigående dyr. Sådan så loppen tror, nej, der var lige en, jeg kunne passagere den på. Og så hopper de op, og så falder de så ned i den her dims her, og bliver fanget i sådan noget klister fluepapir. Og den skal simpelthen sættes op et sted her i huset, så den kan stå og gøre sine ting, og fange lopperne stille og roligt. Og der kan jeg så se, at den kan både gå på 4 gange AA-batterier, men den kan også gå i stikkontakten. Og når man har fanget lopperne, så skal man klistre den sammen på den måde. Det står alt sammen fint beskrevet her om... Der står alting fint beskrevet. Så det er simpelthen bare så lækset. Jeg vil nu prøve at pakke den ud, for jeg har ikke pakket den ud. Jeg tror et eller andet sted, det er fint nok at få den sat op ind i huset her. Så det vi lige gør, det er, at vi gør lige sådan her. Og så gør vi sådan her. Og så gør vi sådan her. Okay. Det var ikke mig, der var i den kasse der. Jeg tænker, hvor er... wireless option or external power supply portable trap for flexible use. Altså jeg sidder lidt og kigger på for options included inside. Okay, det vil sige, at den er så ikke med sådan en power tingest der. Hvilket man jo et eller andet sted kunne håbe på, fordi så kunne man sætte den til strøm i stedet for. Men det er den så ikke, og det er så fair nok. Så er nogle banditter. Så den her, der skal simpelthen klappes ud sådan der. Man skal simpelthen have den der kørt derover eller sådan et eller andet i den stil. Man har noget sådan noget baconpapir her, skulle jeg til at sige. Men det hedder det heller ikke. Så tager man sådan et stykke papir her og lægger dernede i. Og så går lopperne forbi, eller hopper lopperne forbi, eller hvad gør lopperne? Lopperne gør det nu, det lopper gør, ikke? Jeg skal lige se. Den kan løftes af på den måde. Yes, godt. Og så skal vi simpelthen have nogle batterier i bagsiden her, der er plads til... Au. Det har jeg ikke lige nejlet til lige i dag. Eller så må jeg lige finde en køkkenkniv eller noget. Men 4 batterier i, det ved vi alle sammen, hvordan det ser ud, AA-batterier. Den der, den ryger hernede i. Og der er lige en enkelt en eller to, måske. Er man så heldig, der er to? Nej, det er noget. Hun sagde også, det var en startspakke, så tænker jeg, okay. Nej, sheets inside two. Okay, så der er to af dem derinde i. Godt. Så lægger man sådan en ned, og så sætter man batterierne i, og så står den her så og flikker frem og tilbage, og indikerer, at der kommer en løbwolf forbi. Og så bliver lopperne sådan helt, woohoo! Og så hopper de op, og så ender de så med at falde igennem her. Og så ender de med at lande på det der klisterpapir der. Og så finder man så ud af, hvor mange lopper har man i huset. Fordi det er stadigvæk noget, jeg kan ikke finde dem på hende. Men jeg synes meget, at hun går rundt og klør sig. Og det er det, der frustrerer mig faktisk. Det irriterer mig grusomt et eller andet sted. Yes, godt. Så det var sådan set bare lige det, jeg ville. Viser, at jeg har investeret i sådan en dims her, for lige at finde ud af, er der flere lopper tilbage i huset?
Er jeg så uheldig? Eller hvor er vi? Hvor står vi hen i alt det her loppehalløj her? Brugsforvirring, ja. Ja, sådan en skal jeg være med. Ja. Ikke inkluderet og heller ikke inkluderet. De er faktisk ret sparsomlige med det. Klæbefolie. Nå, det er også lige meget. Det er slet ikke det, det drejer sig om. Super duper. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.